Hej og velkommen til den 17. december. 1-7. Det er sådan, man skriver 17. Du kan også se, den står her. Lad os se, hvad der er nede i den i dag. Åh, der er vildt mange ting. Kan du se, hvad noget af det er? Ah, de triller ud. Den der trillede, det var den her. Det er sådan en prop fra en vinflaske. Så sætter vi det. Var der mere, der trillede væk? Nej, det var der vist ikke. Den her, den kunne også godt trille. Det er noget kridt. Til en tavle. Så er der en gris. Den er meget sød. Der er faktisk to grise. En stor og en lille. Hvis vi nu siger, at det der det er en unge, så hedder det faktisk en grisling. En gris og en grisling. Så er der en traktor. Og en krebs. En krokodille. Og den kan lige at spise krebs. En trompet. Tut tut. Sådan en fyr her. En trold. Okay. Et kros. Noget broccoli. Et kranje. Det er sådan en knoglerne fra hovedet af, ikke? En lille dreng. Sæt ham der. En gryde. Og et brød. En brik. En prinsesse. Det gør vi der. Nogle briller. En frø. Noget græs. Ej, der er virkelig mange ting i dag, hva'? Sæt græsset her. Så er der noget, der er meget småt her. Kan du godt se det? Det er noget, man kan spise. Jo. Det hedder græskarkerner. De kommer fra græskar, og de smager rigtig godt. Så er der sådan en lille brønd, som er sådan et hul i jorden. Hvor man så har bygget sådan en her, så man kan hente vand ned fra under jorden af. En kringle. En grebfrugtskive. Kender du grebfrugt? Tryllestav. Jo. Og frøen og en krabbe var der også. Lægger vi den der. Okay, jeg ved ikke, om du kan se det. Men jeg har delt tingene lidt op i nogle bunker. Og det er fordi, jeg har fundet ud af, hvad for en lyd det er, der var i dåsen i dag. Jeg har bare ikke sagt det, fordi det er en lidt mærkelig lyd. Det er to lyde. Kan du huske, der var også en anden dag, hvor der var to lyde nede i dåsen, man skulle sætte sammen. I dag, der er det den 17. december. Og kan du huske den her lyd? Den hed R, og den lyder sådan her. I dag er der nogle lyde, hvor man sætter to lyde sammen, og den ene lyder R. For eksempel ham her. Han er en frø. Frø. Den første lyd i frø, det er F. Og så kommer R'et. F skriver man sådan her. Frø. Jeg tror, vi hopper frøen ned med det samme. Er du klar, frø? Hop. Herover. Der er der en masse ting, der starter med den her lyd. K. R. Krit. Kan du høre det? Krit. Et krus. Et kranje. Oj, det prøver at trille væk. En krabbe. En kringle. En krokodille. Og en lille krebs. Så er der bunken herover igen. Det har den der lyd i, så det har lyden, men det har også den her. B-lyden. Men man sætter sammen med r, så bliver det til br. Så her har vi nogle briller. Briller. Noget lækker broccoli. Et brød. En brik.
Og en brønd. Nå, hvad har vi så bagved? Kom frem, kom frem. Der var den lille bitte dreng. Dreng. Dreng, det starter med den her lyd. Dreng. Nu skal vi have noget mere til at komme frem. Dem her. En prop og en prinsesse. Kan du høre, man siger allerførst? Der er den her lyd, men der er også en anden lyd. Prop. P. Ja, det er nemlig P-lyden. Prop. Og prinsesse. Så kommer traktoren kørende her. Vi ved, at den her lyd er der. Men hvad for en lyd er der først? Jeg prøver at sige det langsomt. Traktor. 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 Det er den her et T. Traktor. Ring. Det er det samme for ham her. Trold. Trompet. Tryllestav. Der er vi kun én bunke tilbage. Vi ved, at den her lyd skal være der. Men hvad for en er der før? Græskarkerner. Græskar. Kan du høre det? Det er den her. Den er lidt svær at høre. Det hedder et G. Det er også den, der er i græs, grisling, gris, gryde og grebfrugt. Det var en lidt sjov en, hva'? Det var mange ting og mange lyde i en dåse. Puha, jeg håber ikke, der er helt lige så mange i morgen.